generelt, at folk de har mange fordomme om psykiske syge. Og det vil jeg også gerne være ærlig til, at jeg selv har, fordi jeg har aldrig kendt nogen med en psykisk sygdom. Altså jeg synes, at det er utrolig vigtigt at komme ud med et budskab om, at selvom man har en diagnose og har en psykisk sårbarhed, at så er man ikke specielt mærkelig eller specielt farlig. At vi er helt almindelige mennesker, som bare har måske et lidt andet livsvilkår end de fleste andre. Men man kan sige, at når man kommer ud og snakker med nogle personer, der selv har haft det, selv har haft de her sygdomme, så bliver man klogere, fordi altså, det er nogle mennesker, der ligesom, de har selv følt på egen krop. Jeg havde virkelig en oplevelse af, at en af os gjorde en forskel på Skanderborg Festival. Når man gik en tur på Skanderborg, man kunne ikke undgå at se en af os armbånd, badges, klistermærker. Og når vi gik rundt i vores en af os tøj, så gik folk og råbte, en af os, og man bare tænker, wow. Det gjorde ret stort indtryk på mig under Sindens Karavane, hvor meget en af os, alle de dejlige mennesker, dansede og sang med og var friske. Og altså, igen, det fællesskab, der var, det var helt klart det, som jeg tænker på, når jeg tænker en af os nu. Ja, en masse venskaber, som man aldrig ville have fået andre steder. Det er nogen, som jeg virkelig tænker, det er bare nogen, der er der for altid. Og vi er jo en flok blandede mennesker af alle mulige, men til gengæld har jeg aldrig nogensinde mødt en flok så blandede mennesker, som fungerer så godt. Det, jeg synes, er det aller fedeste ved en af os, det er det sammenhold, vi har med støren imellem. Jeg er helt utroligt overrasket over, hvor meget vi passer på hinanden lige fra dag et. Selv folk, der ikke kender hinanden, bare det, man ligesom har taget det, der en af os, emblem på og sagt, jeg er en af jer, så er man med, så er vi en stor familie, og vi passer på hinanden, og vi holder alle sammen af hinanden. De kan komme ud over deres sygdom, og kan arbejde med det i hvert fald. Så det giver mig også håb, hvis jeg selv skulle blive ramt af et eller andet, så er det nok ikke så sort, hvis man så får den hjælp og søger den hjælp, man nu end har. Altså håbet, det er jo den der ting, man meget gerne hele tiden vil have, men meget, meget tit mister. Så det er både altså, i sammenholdet i en af os, og det er mennesker, jeg har mødt der. Der har jeg netop også mødt mennesker, som har været igennem nogle helt vanvittige ting og vanvittige forløb, som har fået det rigtig godt. Og det giver jo også en form for håb for sådan et, nå, så kunne det også være, at det skete for mig en dag. Jeg tror, at det er en af de største drivkræfter, det er håb. Fordi ja, det kan blive bedre, og det er jo det ene af os, og derfor er jeg også glad for at være en del af det på Sindens Karavane, fordi det er det, jeg også gerne vil give videre. Håb, at det kan blive bedre. Så længe der er håb, så længe er der også liv. Så håb er altafgørende for et godt liv med psykisk sårbarhed.